Han er en fuldstændig unik maler. Altså, han er en verdensklasse maler. Jeg vil sige, de tre største ekspressionister i verden, det er Van Gogh, det er Edvard Munch og Jens Søndergaard. Så må vi jo have nogle farver. Han har altid stået for mig som et forbillede, Jens Søndergaard. Dengang et af mine billeder blev solgt til mere end Søndergaards billeder på auktionen, der havde det dårligt. Fordi det kan ikke passe, at mine billeder skal være dyrere end Jens Søndergaard, og det kan det ikke. Sådan er det. Så hurtigt malede Søndergaard ikke. Det blev jeg ved med. Da jeg var barn, der kiggede jeg meget på Søndergaards billeder. Min onkel Hans' far, Mads, var kustode op på Søndergaard Museet, og de fik altså nogle billeder derhjemme. Og jeg var fascineret over de der lange personer, der var den. Jeg var 7-8 år, fordi det var fuldstændig anderledes. Normalt så var det jo en eller anden and, der piskede noget vand op i et par kronhjorte. Og så videre, ikke? Men det her, det var sgu rock and roll, altså. Det var anderledes, og det var stærkt. De var stærke i udtrykket. Ja, hvorfor ikke? Altså, der er der lidt Søndergaard over det der. Hvis vi har mennesket her, og vor herre her, så er kunsten, den ligger midt imellem. Jeg er engang sikker på, at han brugte en viftepensel. Og sådan har jeg det med Søndergaards billeder. Jeg kan gå i dem. Jeg kan gå rundt i dem. Og så er jeg i en anden verden. Det er jo den verden, han skaber, som er totalt hans egen. Han har sit eget sprog, som er en dyb åndelig verden. Altså, Jens Søndergaard var en stor åndelig kunstner. Altså, kunst er ånd. Det Søndergaard sagde, det var jo, at han ønskede farve og kraft af helvede til. Kan du huske, at vi var børn? Vi sad og kiggede. Hvor kvarje fint. Om tid tog vi nok. Og vi kværker. Mens månen lyd. Så legede vi med havgrundspakker. Esbjerg, Binding 109, John Danielsen, Erling Linde Larsen og Jens Søndergaard. Nu da vi er blevet gammel, der er så selv, vi ser over kvarje fedt.